Vi skal her snakke om kapitel 10, og jeg vil starte med at snakke om differentiering. Differentieringen siger, at at virksomheden adskiller deres produkter fra andre konkurrerende produkter, altså at virksomheden prøver at gøre sig selv unik. Så har vi differentieringsmåder, og der er 4 forskellige kategorier. Der er produkt, service, personale og image. Produktet, det er sådan ekstra features, holdbarhed, designet, hvordan produktet er. Og servicen, det er for eksempel, at det er let at bestille, eller hvis det er noget, du skal have installeret, så kommer der en mand og gør det for dig. Personale, det er, at der er en høflighed, og at der er kommunikation, altså det er nemt at forstå, hvad personalet prøver at sige til dig. Og så image er sådan noget med reklame og symboler og sådan noget. Og så videre. Så er der positionering. Ved en virksomheds positionering forstås den måde, som virksomhedens produkt ønskes placeret i målgruppens bevidsthed. Altså, man bør omfatte nogle ganske få udvalgte egenskaber ved det pågældende produkt. Ja. Betingelser for vellykket positionering. Det er sådan noget som klarhed og konsistens og konkurrencefordele og troværdighed. Og ja. Så er der positioneringskort, og det er en visuel præsentation af den position, som et mærke faktisk har i forbrugerens bevidsthed. Så har vi her i figur 10.3, der hedder positioneringskort for sportsko, hvor den laver sådan en linje her og en linje her, hvor heroppe er høj kvalitet, lav kvalitet, moderne design og umoderne design. Og så kan man sådan placere, hvorhen produkterne ligger, eller mærkerne på bilerne ligger. Så er der de 3 USP, ESP og ISP. USP er den unikke egenskab, som virksomheden er alene om, og som den har valgt at bygge markedsføring op omkring. USP vil sige Unique Selling Proposition. Så der ESP, det er et følelsesmæssigt forhold, altså om opfattes positivt af målgruppen, og som virksomheden har valgt at bygge markedsføring op omkring. ESP står for Emotional Selling Proposition. Så der ESP, altså det er det ironiske, altså Ironic Selling Proposition. Ja. Der er for eksempel et eksempel i USP, hvor virksomheden, hvis man tager Bilka, så er eksemplet, at det er bare billigere. Rema 1000 meget mere discount, altså inden for deres reklamer. Og så kan man også tage ESP med Georg Jensen og nordisk film, We Bring Stories to Life, eller The Joy of Giving. Og så Danske Spil for eksempel, der er så meget kvinder ikke forstår, altså det er det ironiske. Ja. Og det var det vi havde. Mange tak.